Ja, du har valgt at klikke på en lille filmstrim. Den omhandler vores specialopgave, vi fik af Lars Vesterby, vores lærer. Og den er lidt lang, men den er spændende. Og Søren, han bliver bedt om i starten lige at fortælle, hvad der skal ske. Og der er han altså lidt lav, men det er simpelthen fordi, jeg har stået for langt væk fra ham, og det skal jeg selvfølgelig beklage. Spol i den, eller lad være. Den er hyggelig, og også lidt spændende. God fornøjelse. Så er det lige ved at være tid til, at vi skal have knækket. Og Søren Silkeborg, han vil godt forklare, hvad der skal ske. Værsgo, Søren. Vi har i første omgang et stykke unimog, der står her med vejer koblet op til de to forreste ben på tårn. Når vi ellers er klar, så tager Max motorsaven og lige skærer de forreste ben, hvorefter vi med unimoggen her trækker benene sammen og forhåbentlig så får tårnet til at lægge sig ned i den retning, vi gerne vil have til at lægge sig. Perfekt. Så har vi også noget modhold for at sikre, at det ikke løber bagud. Vi har en unimog, der er koblet på de bagerste ben. Så i det øjeblik, vi begynder at trække benene sammen, så begynder den at trække den anden vej, så vi får tårnet til at lægge sig ned i den retning, vi vil have til. Det er perfekt. Hvordan har vi ledes med al sikkerhed i orden og så videre? Al sikkerhed er i orden. Det er jo gennemgået jævnfør alle forskrifter. Det er simpelthen bare så smukt. Jamen, jeg tror, at vi siger tak for det. Og så var det ikke så lang tid. Så ligger det der forhåbentlig i en fin lille munk lidt længere fremme. Og ingen af dem der overkommet til skade. Tak for det, Søren. Ja, tak. Så har Danmarks bedste lærer, Lars Vesterby, han har givet order to go. Thomas Varde står derovre. Der er spændt op i vejeren der. Vi har Anders Herning, Holstebro, Aulum. Og så har vi Jesper Odense. Han står helt over bag ved at styre den grønne. Og der bliver trukket til, så det hele er spændt op. Sådan der. Og Max, han er så småt klar til at gå ind og sætte til liv og lemmer og skære lortet i stykker. Det tror jeg da, vi kan finde ud af. Ja. Vil du bage med? Det er L1. Ja. Vil du have lige 2 sekunder? Hvad siger du, registreringsnummeret er? Det. Jeg skal lige have fundet en kugel. DF. Ja. 30.051. Ja. Jamen jeg tror jeg kan i løbet af en lille halv time tid. Ja, og regningen skal bare køre over jer eller hvordan? Ja, det er i orden, det gør vi. Det er godt, hej. Det var lige en polititur. Nå, okay. Og det er Søren Silkeborg, der står og er klar til at skrige af Max, hvis det går galt. Og som sagt, så er det en 14-15 meter højt. Og vi har skridtet op til at være omkring en 8 meter bredt. Måske 10. Det skal siges, at Max han er brændeovn, og han har sanket i mange år, så derfor står han med motorsaven. Første ben. Indtil videre er hr. Vesterby helt tilfreds. Han har ikke taget sig til hovedet endnu i hvert fald. Så det er jo perfekt. Så er det anden ben.
Det er jo klart, så begynder motorsaven at drille lidt. Så var det ikke mange sekunder. Så går vi, det var de to første snit. Nu skærer vi det første. Det første ben. Det var det første snit. Så tager vi det sidste, og Max han har skåret det lige tilpas til, at vi kan brække det sidste i stykker. Så er Max færdig. Ja, nu Max. Jeg er begyndt at give sig. Og så siger Søren... Stille og roligt. De følger med dernede lige om lidt. Stop dernede. Så er den spændt fuldt op i modhold. Og fejlfarven den giver stille og roligt efter. Derovre vi har godt gang i vi sænker igen. De skal desværre nok skæres helt igennem. Vores fejlfarve af en Unimog, den er ikke 5 potter pis værd. Max hopper i den igen. Ja, det er faktisk. Det er også det, vi snakker om, da vi havde væltet de 3 derovre, at det var fuldstændig frisk indeni. Det kom lidt bag på os, og det ser jo ellers godt muggen ud derovre. Meget godt styr på den, Max, der med motorsav. Max tapper nøje. Jeg har lovet at sige, at Max tapper nøje, fordi så har han noget at... Så er det andet snit lagt. Så prøver vi igen. Søren giver tegn til fejlfarvemokken. Og nu sker der noget. Nu tror jeg faktisk, det vil lykkes. Og den røde Unimog kan... Jo, så for satan. Det var det ene.
Så bliver der ellers bare hævet alt, hvad de kan begge to. Vi kunne godt lige tænke os, at det sidste, det gad at knække. Den, skal lige have omdrejninger. Det kommer nu. Nu får fejlfarven, den får lidt omdrejninger, og så det er meget tæt på, at det er slut nu for det der stakkels klatrestativ. Så må han hugge lidt i den. Kan det ikke gøre det? Så havde det, var det vel. Hvem er dem der? Kan I ikke mere? De er også. Det kommer ikke til at vride sig på en eller anden måde, og så trække igen. Hvad hvis grøn de slipper? Man kan sige, det masser jo lidt ned på... Kræfter var tæt på, det giver efter. Så kommer den. Hvis Thomas han hiver nu, så er den der. Det er stensikkert. Ja, jeg tror også, den røde. Thomas hiv. Thomas, Hvorfor bliver han ved med at tro, han skal gå derovre fra? Så kommer den. Ej. Kæft for en ringe, den mok, mand. Ja. Sindssygt det sidste gang. de laver gear. Hvad? Prøv lige at gå over for den der sat ordentligt op. Det giver ikke som om den trækker. Den lille det ikke på et splinter det der. Ja. Hvorfor? Men det vi må gøre, det er, at vi må jo save. Så bliver vi nødt til at save de der spjækker. Ja, så vi tager de spænd af, så jeg godt kunne skære den her noget mere. Ja. Ja. Så bare save der stedet. Ja. Ellers så... Så. Nu hiver den i hvert fald i den anden ben. Den tager kun det ene ben. Det gør ikke noget. Og så hvis vi... Det gik jo fræk, Daniel! Prøv lige at... Så sker der altså bare ting og sager nu. Den fin deroppe. Hold kæft. Træk! Træk! Michael! Træk! Hold kæft, hvor er det fedt, mand. Det er i orden. Det er perfekt. Det var lidt hårdere fødsel end beregnet, det der. Jamen, der ligger hun. Hun er stop. Så. Det var faktisk ikke helt skidt, det der. Det er jo så i morgendagens projekt.
fordi nu er det fyraften. Det er opskæring og oprydning. Hvor svært kan det være? Hej. Hej.